man skal på toilettet og ikke røre dørhåndtaget, fordi der er alt for mange bakterier på det forbandede håndtag. Yes! Og ens hund kommer løbende hen til dig, og hun begynder at stikke dig på hånden, når du får så mange bakterier på dig! Oh shit. Alle de forbandede streger, man skal undgå, og så når man endelig rammer en, så er det bare verdens undergang! Alle de gange, hvor man bliver ved med at refresh sin side for at se, om man har fået flere likes, hvorfor der er ikke flere, der kan lide mig? Alle de gange, hvor du knækker dine fingre i stressende situationer, du får gigt i fingrene og ikke har energi nok til at fap senere. De gange, hvor man bare skal have lyden til at stå på et lige tal. Og hvor det så endelig lykkes. Ja! De gange, hvor man bare tjekker, om døren er lukket op til flere gange. Ja, det tror jeg så nok lige, den er. Havde jeg nu lige lukket den dør? Jeg må nok hellere lige tjekke en gang til. Ja, den er i hvert fald lukket. Er jeg nu sikker på, at den dør er lukket? Ja, god fanden er den lukket. Jeg bliver nok lige nødt til at tjekke en gang til, for jeg skal være 100% sikker på, at den fucking dør er lukket. Jeg tror, hvis den er lukket nu. Ens hjemtur fra arbejde. Så er jeg hjemme. Hvor man bare skal tjekke hvert soveværelse, om nogen er hjemme. Hallo. Og selvfølgelig forældrenes soveværelse. Hov, den dør er stadigvæk lukket fra det sidste klip, vi filmede. Hallo. De gange, hvor man bare skal vaske sine fingre op til flere gange, inden man skal ud og spise aftensmad, og man bare skal bruge så fucking meget sæbe. De gange, hvor ens fod kommer til at røre gulvtæppet, og den anden fod også fucking bare skal røre det gulvtæppet.